mor. Candice, har du nu været i nærheden af Pastinakker igen? Ja, men du skal se, hvad Phineas og Ferb laver. Hvad er der nu? De to er altid ude på noget, og det piner mig hver dag. For lige før du når hjem, så får de det væk med et trylleslag. De onde drenge laver fuldkommen sindssyge ting, som du ikke får at se. Det er stærkt, Candice. Det er stærkt. De onde drenge, lad mig starte for dig, mor. D-E-R-O-N-D. Vi bygger en rutsjebane og en strand bag vores hus. Drev kvæg igennem byen og lagde hovedgaden i grus. De sendte mig tilbage til en tid med fortidsøjler. De har bygget nogle store robotter. De må ikke få frie tøjler, de onde drenge. Når de går i gang, bliver man bange for, hvad der kan ske. De onde drenge, syng det med mig! D-E-R-O-N-D-E. Du tror, at de er søde og rene ligesom sne. Men mor, du skal vide, de er O-N-D-E, de onde drenge. Jeg har det, som om jeg blev mast af en stor BMW. Og det føles ikke så rart. De onde drenge er det samme. D-E-R-O-N-D-E. Så enkelt kan det siges. D-E-R-O-N-D-E. Der er ingen tvivl her. Drengene er onde. Okay, mor, kommer du så med hjem? Er du tosset, skat? Lad os tage en til.